I min fremlæggelse om den danske økonomi vil jeg komme ind på nogle forskellige ting, herunder en konjunkturanalyse af den nuværende økonomiske situation, regeringens finanslovsforslag, hvordan den danske økonomi har det for tiden osv. Men først vil jeg lige komme ind på min problemformulering, at jeg vil diskutere, hvad en keynesianist og en monetarist synes om regeringens finanslovsforslag af 2014, og så vil jeg så kigge på, om regeringens finanslovsforslag er godt for den danske økonomi. Så vil jeg derefter kigge på, hvilken økonomisk politik, der kan forhindre en ny lavkonjunktur i Danmark. Så i forhold til det med BNP, der har BNP-væksten det rigtig godt, fordi at en vækst på 2,4% er en rigtig fin BNP-vækst, og der kan vi så se, at Danmark har en på 2,2%. I forhold til arbejdsløshed, der kan vi så se på, at for det første så er en arbejdsløshed på 5%, det er rigtig godt. Og der kan vi så se, at i 2017 i juli 2007 frem til februar 2008, der er den danske arbejdsløshed, den er rigtig lav. Så vi er meget beskæftiget lige der. Men så faktisk senere i 2008, der kommer der økonomisk krise, så arbejdsløsheden for mænd især, men også kvinder, den stiger meget og kommer rigtig højt op. Og der falder den så igen omkring 2012, og så er det så faldet, og så falder den så igen fra 2013. Og så nu, der i november 2016, der er den danske arbejdsløshed, den er sådan kommet så godt igen, kan vi se, for den ligger på de der 4-4,5%. Og det er som sagt, ligger meget omkring det der 5%, som er en god arbejdsløshed. Og her, der kan vi så kigge på, at den danske inflation, den også har det rigtig godt. Vi kan se, at den falder helt op fra 2006%, men det kunne nok skyldes, at der er blevet ført keynesianistisk finanspolitik, og derfor så har øget pengemængden en masse, og der derfor så er kommet en masse inflation. Men det er så begyndt at falde godt igen, og en inflation på 2% det er godt, og lige nu der ligger den så helt ned på de der 0,3%, så det er rigtig godt. Og så overskuddet på betalingsbalancen, den har det lidt svært der fra 2008 til 2009, fordi der er som sagt økonomisk krise, så det er lidt, ja, så der går det ikke så godt, men den er sådan begyndt at komme rigtig godt deropad igen, især der omkring januar 2015, oktober 2016, der kommer overskuddet på betalingsbalancen rigtig godt op. Balancen på de offentlige finanser, det er ikke særlig godt. Det var godt, det er i 2008, men vi kan så se, at fra 2008 til 2009, der falder den faktisk fra at være på positiv 3% til at være minus 3%. Og det skyldes nok, at det offentlige det lige får et chok, fordi der lige kommer en masse arbejdsløshed, så der er en masse, der skal have noget, offentlige ydelser, dagpenge og kontanthjælp og sådan nogle ting. Og det tager så hårdt på det offentlige lige der. Men den ligger stadigvæk på et minus faktisk. Den er ikke rigtig kommet sig igen. Den kom så lige hurtigt i 2014, men den så kommet ned igen. Så balancen på de offentlige finanser har det ikke særlig godt. Og her der har vi så statsgælden, som ligger på lige knapperne op 40%. Og det er godt, da det er under 60%, som er det man siger, at når det er under 60% statsgæld, så er det en fin statsgæld. Konjunkturanalyse af den nuværende situation, og der i 2006, der er Danmark i højkonjunktur, men så var 2006 til 2009, der er der så en nedgangskonjunktur, og i 2009 der er vi i lavkonjunktur, og i 2009 til 2010, der er vi i opgangskonjunktur, og i 2010 der har vi en lille smule højkonjunktur, og så fra 2010 til 2016,
der er Danmark så i en stabil konjunktur. Dog falder den en lille bit smule, lige med 1% over 6 år. Så det, ja, den falder lige lidt. Regeringens finanslovsforslag er 2014, og mine beregninger i vismandsbilledet tager sig udgangspunkt i 2016. Og jeg vil lige redegøre lidt for finanslovsforslaget, og det er, at finanslovsforslaget det har stor fokus på ekspansiv finanspolitik, og de vil bruge flere penge på sundhedssektoren, og det er fordi, at Danmark på det tidspunkt var i en lavkonjunktur, så de vil lige føre noget ekspansiv finanspolitik. Og finanslovsforslaget har også stor fokus på uddannelse og forskningspolitik. Regeringen vil bruge flere penge på erhvervsuddannelser og investere flere penge i forskning. I finanslovsforslaget indgår det også, at regeringen vil føre erhvervspolitik i form af, at de fjerner nogle afgifter. Og og det som sagt, alt det her, det er fordi, de vil gerne vil kickstarte den danske økonomi med noget ekspansiv finanspolitik, fordi de lige flytter nogle penge ud i samfundet gennem flere penge til sundhedssystemet og sådan nogle forskellige ting. Og så i vismandsspillet, der har jeg så, fordi at der har jeg så valgt at sænke momsen, fordi at de fjerner PSO-afgiften, som så ikke indgik i vismandsspillet, men så er sænkelsen i momsen så synonym for det. Og så i finanslovsforslaget, der vil jeg have en stigning i 21.000 af beskæftigelse, og det har vi så taget ind i det offentlige, 21.000 ansatte der, og så de offentlige investeringer stigning på 5 milliarder kroner er synonym for regeringens sundhedsudgift stigning på 5 milliarder kroner, og varekøbsstigning på 4 milliarder er synonym for stigningen i det offentlige forbrug på 4 milliarder. Og der kan vi så se her, at finanslovsforslaget, som er i den stiplede linje, det vil så være rigtig godt for BNP'et. Det popper lige hurtigt op, og det er nok fordi, at det lige vil kickstarte økonomien. Og så falder væksten en lille bit smule, men den er steget så meget, at det er ikke noget, der betyder så meget. Der var lige en mindre forstyrring. Hvor kan man fra? Arbejdsløsheden, det vil det være rigtig godt for med det her finanslovsforslag, fordi at den vil ende på, ja, den vil faktisk være ret god. Den vil lige mindste med 0,6% hele vejen igennem. Og så i forhold til inflationen, der er det ikke så godt. Der kommer inflationen til at stige. Altså først kommer den til at falde lidt, men så kommer den så til at stige senere igen. Og så betalingsbalancen, den vil bare blive ødelagt fuldstændig. Altså betalingsbalancen, den vil falde med sindssygt mange milliarder af kroner over det her stykke tid. Det vil måske falde med 100 milliarder kroner på de her fra 2017 og frem til 2022. Så det er rigtig skidt for betalingsbalancen. Og ja, så min konklusion så, at i forhold til at den danske økonomi, den klarer sig faktisk overvejende godt med BNP-væksten, arbejdsløsheden, inflationen, overskud på betalingsbalancen, og så har Danmark en lav gæld. Danmark klarer den ikke så godt dog med sin balance på de offentlige finanser, men det er alle de andre ting, de klarer sig godt. Så er min konklusion, at den danske økonomi har det godt, fordi at balancen på de offentlige finanser, det skal der nok blive rettet op på, når nu resten af økonomien klarer sig godt. Og så mit spørgsmål, er regeringens finanslovsforslag godt for den danske økonomi? Og der er mit svar, at det vil være godt for væksten og arbejdsløsheden, men det vil være dårligt for inflation og meget dårligt for betalingsbalancen. Og så står det ikke lige her, men der var også det der med, hvad en monetarist og en keynist vil sige. Og der vil en monetarist synes, at forslaget er rigtig, rigtig dårligt,
fordi at inflationen og betalingsbalancen har det dårligt, og en keynesianist vil synes, at det er et godt forslag, da arbejdsløsheden og BNP-vækst får det godt. Monetaristen vil ikke have det godt med forslaget, da monetaristen ikke vil mene, at der bliver prioriteret rigtigt i dette finanslovsforslag. Og så vil jeg lige sige min egen holdning til regeringens finanslovsforslag. Og det vil jeg sige, at alt i alt vil jeg sige, at det er dårligt. Da det på trods af at være godt for væksten og arbejdsløsheden, så er det dårligt for inflation og meget ødelæggende for betalingsbalancen. Og min konklusion på det er, at den ekstra vækst på bruttonationalproduktet, den er ikke nok til at kompensere for det enorme tab, vi kommer til at få på betalingsbalancen. Og så, hvilken økonomisk politik kan forhindre en ny lavkonjunktur i Danmark? Og der først og fremmest, så klarer den danske økonomi sig fint. Så der skal ikke ske de helt store eller radikale ændringer i økonomien. Den økonomiske politik, der kan forhindre en ny lavkonjunktur, er, at man tager det bedste fra monetarismen og det bedste fra keynesianismen, fordi de begge har noget godt i sig. Mit bud på, hvordan man kunne forhindre en lavkonjunktur helt i praksis, var, at man regulerede pengemængden og holdt pengemængden på et stabilt niveau, men man også førte forskellige strukturpolitikker som erhvervspolitik, arbejdsmarkedspolitik, skattepolitik og uddannelsespolitik og forskningspolitik, fordi det vil lægge et godt fundament for fremtidens økonomi på sigt.